grib og ram og rup, tager ud med frode for. Teenage Mutant Ninja Turtles. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træer, så har du nok en teknoti, også mig der kan læres. Kan du svinge som en hjort og vinke til en stær? Har du lært det i verden, der er allermest værd? Er du dus med himlens fugle og i jordens sæl?